God lørdag. Godt lave. Det er fordi, man ikke må se mig spise, så jeg kan godt lave min frokost i to dele. Jeg skal lige sidde og bruge 10 minutter på at spise det her. Det er flot vejr derude, men også iskoldt, vind er iskoldt. Jeg tænkte på, at jeg godt lige kigge mere på de der 6 kasser der. Jeg skal bare lige have dem åbnet og se på rigtigt, om der er noget, vi lige kan pille fra, så solen skinner fint nu. Ja, det er de der hurtige bevægelser, snakker med, at vælter ting ned. Jeg vil så hellere lige sidde og kigge en times tid, hvad der er de kasser der, end jeg vil sidde og bygge Lego lige nu. Godt skal være, jeg kommer til at opgive at bygge det her, og droppe det, og så må jeg gøre det en anden gang. Det var ikke meningen, at jeg skulle købe sådan en kæmpe flyt. Men det kan vi godt gøre. Jeg købte så ikke noget pizza. Jeg glemte at kigge. Glemte at kigge efter, om der var en god pizza til 25. Der er sådan gode Fudge Pizza på torsdag. Ja, torsdag den 2. marts. Onsdag skal jeg betale regninger. 20 kroner, det er så billigt. Står max 6. Så på prøve så skal den ene af os kun med oste, mozzarella. Ja, den ene er med pepperoni, og den anden er skinke, tror jeg, skal have 3 af hver de der. Ikke den der, der den med kun ost på, den er ikke så god. Den kun med ost og tomat, det er jo sådan en margarita, tror man kalder margarita. Jeg vil lige uploade de her 4 videoer. Så lige spise færdig først. Skal selvfølgelig smør på. Spise sådan et fly, du er en smør, lidt kedeligt der.
Lad os sidde og gnaske det sidste her. Så lad lige op nu.